Hej alle sammen, til den her video, hvor jeg skal spille farming simulator. I den her, jeg starter lige med at ordne køerne i den her, til at starte med her. Så, men vi skal altså have slået alle græsmarkerne i den her video. Men først skal vi lige takke den her traktor. Fordi vi skal altså ikke bruge med køremængden til det. Fordi den har kørt så lang tid. Så det er næsten spild af penge at bruge den. Fordi at, som sagt, så endnu længere tid maskinen har kørt, endnu hurtigere går den i stykker, så er der flere penge, skal man bruge på den. Altså jeg næsten lige repareret den her, den er allerede gået lidt i stykker igen, fordi den altså har kørt i så lang tid. Og min køremængden, den har kørt i 40 timer, den har kørt i 24, så den er altså lidt dyrere at køre med. Så det er altså derfor, jeg ikke gør det. Så nu er der fuld tank. Men vi har altså fået får, og vi er snart ikke mere hø. Og fårene, de kan også lide græs lige så godt som de kan lide hø, og det er nemmere at lave græs. Så jeg tænker, at vi siger, der bliver lavet hø hernede, og så bliver der lavet hø op på den her mark, og så bliver der lavet en silage, som vi sælger op på den der mark, der helt derhenne. Så, og men så tænker jeg jo sikkert, Arthur, hvordan har du tænkt dig at lave græs, når din ballepress alligevel vil pakke det ind automatisk? Jo, det skal I se lidt, det fortæller jeg senere i videoen, lad os sige det sådan. Men her, når vi skal lave hø, så mener det kontrol y. Så skal den være på bred spredning. Se, nu er ham her altså færdig. Jeg tænker, vi skal prøve noget nyt herover. Det her, det skal være... Det er noget, det er højt, så det her, det er græs. Men det kan være lidt ligegyldigt. Fordi hvis jeg siger her, det er det nummer 1. Så sletter vi den. Nej. Skift tilstand, slet post, aktiverer, ja tak. Der. Slet post. Aktiver. Ja, tak. Ud. Så siger vi ingen rute. Og så skal vi prøve faktisk at få ham til. Og så sige det, der skal være 9. Spiralformet. Cirkelformet. Bede indenfra ud. Op med. Cirkelformet, hvad gør det? Det kan vi ikke bruge til noget. Slet. Cirkel. Spiralform. Det jeg bare vil have ham til, det var bare at køre rundt og rundt hele tiden. Spiralformet. Bede indenfra ud. Hvad gør det? Ej. Ved du hvad? Fair nok. Så gør vi det på den gammeldags måde. Skal I være med det, så gør vi det bare som normalt, sådan her. Så siger vi lige her, fold ud. Og så siger vi, hvad er det, kontrol y mener det? Ja, sådan der. Og så kan vi... Men han skal jo stadig starte indenfra. Sådan der. Vi har ikke ændret så meget. Jeg vil bare gerne have ham til at køre rundt og rundt hele tiden. Men skal være med det. Vi har glemt en battle selvfølgelig. Ja, det er der ikke noget at gøre ved. Så nu er ham her altså færdig med at slå den her mark. Jeg tænker, at jeg lige sætter ham til at presse den, og det skal være en gelage. Se, nu er vi altså færdige med at få presset den her mark. Vi skal have presset den mark herover. Men jeg tænker om et trick, man kunne, for at få ballepresseren til ikke at pakke ballerne ind. Og det får I at vide, hvad man gør nu.
Nu har jeg gjort noget forkert her igen. Det er fordi, der er det der. Okay. Sådan der. Se. Når der ligger en balle der, det er måske ikke for smart, at gøre det. Skibbyt. Men hvis jeg trykker F1, så er ballestørrelsen jo sagt til 150 cm. Og hvis vi lige kigger herinde, der står der altså, at den kan presse fra 125 til 150 til 180, og man kunne pakke dem ind fra 125 til 150. Det betyder jo sådan set bare, at jeg sætter den til 180 cm, fordi at så kan den ikke pakke dem ind. Men den ene, den bliver nok stadig pakket ind. Men skidbyt, der er også en der, han jo vi skal samle op. Så nu er vi færdige med at presse den mark, så skal vi bare vælte hø over på den anden. Og den her, den her høvender har vi faktisk ikke brugt før nu, fordi den har vi købt brugt. Så skal vi bare have det reddet sammen og presset. Så nu skal vi bare det her presse. Jeg håber, at regnvejret går væk indtil i næste måned. Fordi ellers så kan vi risikere, at vi ikke kan høste. Fordi vi skal høste noget af de raps, vi har i næste måned. Så nu er vi altså færdige med at presse hernede. Men jeg tænker, at vi lader være med at samle ballerne op lige her til at starte med. Så ja, jeg tænker faktisk bare, at vi skal gå ind og sove. Men den ene mark her, den skal jo høstes. Så ja, den skal vi lige have høstet. Og se, det ser ud som om den her, den faktisk godt kan komme derop i. Så den form kan vi godt bruge. Ellers skulle vi jo bruge den hele vores. Og far den lige pludselig for de der røde ting på derude. Men nu er vi altså færdige med at høste marken. Så vi skal lige have tanket den her majetærske og sådan noget. Og så tænker jeg bare, at vi, fordi den der marken skal nemlig kalkes, og jeg har ikke nogen kalkspader. Så jeg tænker, at når pengene kommer ind i næste måned, så kan vi så lege en kalkspader. Men den mark gav altså 43.608 liter. Det var meget det samme, som den gav sidste år. Men der er bedst pris på det i november, har jeg lige set. Men nu er det altså næste dag. Men ny dag, det betyder selvfølgelig også, at der er nogle dyr, der skal passes. Den der. Har de tømt vogn? Nej, der er der stadig to baller her. Nå. Skidt. Men der er i hvert fald nogle køer, de skal passe. Men nu når det ser fint ud, så skal jeg lige over og have samlet nogle ensilageballer. Jeg tror, vi skal tage dem her af med frontblæseren. Det her, det er meget ærgerligt. Helt seriøst. Jeg skulle bare herhen, og så... Så var bare, den går ned, og så gjorde jeg bare bremsen i, men det er for sent. Så nu har jeg udsat den, så ligger ballerne bare her, og jeg må skynde mig at komme herned, inden toget kommer. Det ser lidt ud som om, der har været tog her. Bare der ikke er faldet nogen baller ned i bunden. Nej, det ser ikke sådan ud. Der er rokken en balle ned i vandet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, altså.
Men man kan sige på den positive side, vi kan altid hente den. Og den er et par tusind. Oh, nej. Jeg tror ikke, jeg havde nogen baller deroppe alligevel. Nej, nej. Og jeg kan bare sige, at de her YouTuber, der er fyldt. Jeg risikerer meget ved det her. Men jeg bliver nødt til at komme herude på skinnerne og køre. Og så se, om jeg kan dreje ud herover et sted. Nej, der er baller, der fløj hele vejen herover. Ej, nu sidder jeg fast. Og toget kommer lige der. Nogle gange er jeg også bare født heldig. Jeg gav bare noget gas, og så kom den jo fri. Nu skal jeg bare lige have tanket, og jeg skal have repareret den her traktor. Det koster 13.000. Der er en grund til, at jeg nok gerne vil skifte den her ud, men okay. Det der, det var så tæt på at gå galt. Jeg så bare dem, der kører ned, og jeg fræs bare igennem. Man kan sige, lige nu der er lidt fanget herude, ikke? Man kan bare lige... Det skal jeg. Det kan jeg godt. Nå, jeg finder lige ud af det her. Sådan der, nu kom vi fri. Det var ikke så slemt. Men vi har været nede med alt ventilation. Men jeg sidder lige majtasken til at høste de raps, vi har hernede. Ellers så er det her det, der er til salg brugt. Der er nok ikke så meget at komme efter igen. Men se, det ligner, at den begynder at høste raps. Den får de der røde ting derude. Du må gerne fortælle mig nede i beskrivelsen. Eller ikke beskrivelsen, kommentaren. Hvorfor det er, det sker. Og hvad er det, de bruges, og hvad det er, de bruges til, det vil jeg meget gerne vide. Og så sætter vi med kørmikken til at køre fra. Jeg tænkte også lige, at vi reparerer den inden. Hvad koster det? 2.000, og det er ikke så slemt igen. Så skal jeg bare lige have ham her til at brakpuste den mark herinde. Så nu er ham her færdig. Jeg mangler bare lige at så skal vi lige have brækpusset den her mark, og den bliver også færdig med at brækpusse derovre. Men der er altså 72.000 liter her i. Det giver nok mest næste år, eftersom jeg har tænkt mig lidt at købe mark mere næste år. Så sætter jeg også lige den lille traktor til at have den anden mark. Nej, det skal jo spredes kalk på først. Så nu skal vi bare køre den her op, og så skal vi jeg have hentet en, eller lejet en kalkspreder. Se, nu skal vi lige kigge på nogle kalkspreder her. Der. Se, det er de her to, der kan kalke. Der er selvfølgelig også alle de her mods. Men det tænker jeg ikke, vi skal have. Jeg tænker, vi skal have den her. Den koster 2.000 cirka. Hvis jeg nu så sætter noget mere udvidelse på. Nej, ved du hvad, det skal vi ikke have. Hvad? Vi skal ikke have noget af det der. Bare lige. Ja tak. Okay, nu er der nogle måder at skaffe det her kalk på. Den ene måde, det er at gå herind. Og så ligesom købe noget kalk. Det skal vi ikke. Vi skal op til limestationen, som ligger lige her. Og så kan vi så købe noget kalk derop. Og det er lige her, jeg synes, det ligger lidt dumt. Men ja, ja, det må være sådan det her. Sådan her. Og så det koster selvfølgelig nogle penge, det her. Som, ja. Det kostede så noget 1.619.
Nu løb ham her så død for... for Kaltjak, for det overhenter mig mere. Og så siger jeg også lige, at vi har lige præcis 93.000. Den her træk til ramme snart 30 timer. Altså det er 0,1 time fra. Det går den i hvert fald i den her video. Så jeg ser lige den her ramme 30 timer. Præcis. Så nu er der lidt kaldt tilbage. Og tænker faktisk bare, hvis hvad gør vi egentlig med det? Vi spreder bare ud på den store mark. Den store græsmark. Den er bare sådan et stykke. Så tænker jeg bare, at vi kører sådan her lidt tilfældigt rundt. Der står jeg lige tjek. Står der egentlig? Skal kærligheds. Sådan der, nu er den altså helt tom. Så skal den bare lige overværes tilbage. Jeg har kørt 0,4 timer. Og så skal jeg lige have hentet den anden gødningsbredder, den vi selv har, og så skal jeg have gødet begge marker. Så er nu han færdig med at gøde den her mark, så mangler jeg bare og den anden mark. Så mangler vi bare at parre de to marker. Eller der står faktisk, at de skal trumle, så jeg tænker, vi trumler dem inden. Jeg tror ikke, det her det nytter noget, så jeg er ikke. Som så jeg kører hen og harver i stedet. Nu er ham her så færdig med at harve. Så vi skal samle sten på den her mark, og skal jeg harve, og skal bare harve den anden mark. Men den her skal lige samles først. Så skal ham her bare lige over samle sten. Og så skal jeg køre med den samle, eller som kører fra, og med den lille vogn. Fordi den her stenopsamler kan ikke nå over i den store vogn. Det er også derfor, jeg ikke har solgt den lille vogn. Det var lige ved at begynde, så i den. Men man skal bare køre igennem, når man ser det der. Og nu er ham der færdig. Ikke så slemt, at jeg var for faktisk frem, kan man sige. Så har jeg ham der færdig, så skal jeg... Så skal jeg bare lige have... samlet sten med det. Og så er han altså færdig. Der er altså en boks dernede. Det har jeg set lidt på. Jeg ved ikke, hvad det er. Så skal jeg bare lige hen og have sået raps på den lille, raps på den store mark, og så næste måned videre på den lille mark. Så nu er ham her færdig. Så skal jeg bare lige have vist på. Men det bliver altså slut for den her video. Så jeg siger bare tak, hvis du med. Husk at subscribe.
Og også, jeg får også fået at vide nede på den anden mark, inden for næste episode, tror jeg. Så siger jeg, tak fordi du så med. Hvis jeg har tak for at tage noget, jeg skal tage for at skrive det gerne. Hej hej.